vi to, vi har lavet en guitar-video. Men den fik ikke nogen likes, så vi gider sgu ikke rigtig at lave den mere. Så har vi tænkt os at lave Jackass-video, ikke? Ja. Men hvis den heller ikke får nogen likes, så gider vi selvfølgelig heller ikke lave det mere. Nej. Nej. Åh, fuck! Og så fedt! Kom! Nej. Kom nu! Fy for helvede, det er skum. Ja, det var alt for denne gang. Ja, men vi håber altså, at den får nogle likes, fordi hvis den virkelig ikke får det, så gider vi altså ikke mere.